fuck, man. Talk, Ann. Talk. Sig, den skal sige noget. Sig noget. Rat. Rack. Ah, den prøver. Hvorfor går den efter mig? Hvad har jeg gjort? Hvor er det sygt, du har fanget en and, Hvor er mand. det griner? Fuck, hvor er det griner. Hvordan fanden fik du den? Genial. Den er her nice. Undskyld. Har du styr på den? Du skal have den med op til kattene, man. De skal være homies nu. Ja. Ligesom i Friends. Det var nok, du skal have det. Ej, det er synd for den. Ja, det er rigtig synd. Bare smid den. Jump den. Bungee jump. Smad den ned i vandet. Smad den ned i vandet. Tyr den ned i vandet. Tyr den ned i vandet. Nej. Jeg må ikke smadre den ned i vandet. Tyr den ned i vandet. Det kan være alt for griner. Tyr den ned i vandet. Smask den ned i vandet. Kom nu, gå amok. Ja, den vil gerne nok. Vi er homies nu, mand. Dens mor vil ikke have den, når du har rørt den, Torben. Så du kan lige så godt slå den ihjel, altså. Du kan lige så godt bare smadre den. Farvel. Jeg har fanget en and.